Jeg startede bare op i huset. Midt ude på maven. Nå, det var sgu lidt sjovt. Ærgerligt det er, at når jeg skal flytte, så kommer jeg til at få dårligere internet. Så jeg kommer ikke til at kunne tage væk mere. Fordi jeg ikke har fibernet derovre. Tror du så, jeg er bedre end dig? Måske. Nej, men jeg tror stadigvæk ikke, fordi man kan sagtens spille Fortnite. Men jeg kommer bare ikke til at have det bedste internet. Så har jeg skal også flytte. Skal Den ikke skole. jeg døde? Sådan det er lyst. Det kostede kun 500. Nej. Nå ja, det. Ja, det skulle da billigt. Nå, jeg er død. Den hus, han er rigtig low. Han er ikke engang særlig god. Det var bare fordi, jeg bare står lige der. Jeg skal flere skal købe snakke. Nej, det er sjovt. Tror du så, vil du vil få mange likes for det? Du må have nogle mats. Nå, det er bare en person. Ja, det er bare en person, der lægger. Yes, jeg fik ham. Tror jeg. Luis, jeg vil gerne lige have en af jer på stadig. Jeg ved godt, hvor man dommer på livet. Men til det er det ligesom er godt. Luis, har du en bedre af Stella? Okay, må jeg få shotgun? Men Luis, du prøver sammen de der ting, så er det sådan her. Luis, skal jeg gøre, så det går endnu hurtigere? Det har jeg allerede. Nej, men du kan sætte den der på. Ja, det har jeg. Den synes 2 gange. Jeg har gjort det med 4. Lad lige, du skal ikke tage det hele. Luis spørgsmål med 4 eftersøgt mig. Pis, den ene ramte mig. Har det ingen med typisk. Au. Luis, giv mig lige shotgun. Altså, den ligger lige der. Skal jeg sige, hvad der også ligger lige der? Sådan. Nå, vi tager bilhus. Men Luis, først har du sniperskud. Ja, men så kom lige. Nå, jeg har fået lidt, kammerat. Du har nogle sniperskud. Godt, tak for mig, Philip.
En headshot sniper loser. Jeg tager sniper. Nej, jeg skal ikke. 360 no-scope. Ej, man kan ikke have no-scope her. Kan man? Nu så tykker bare i rumpen på bilen hele tiden. Altså. Men det er ikke et name tag hele tiden. Altså. Så skal der køres lus. Ud af bålbanen. Hævn. Ej, for helvede din lort, mand. Jeg tager bare ikke. Jeg tager de bedre medkits. Er der ikke noget? Jeg skulle lige til at åbne en taske, altså. Nå, der fik jeg også bad. Det skulle da ikke bare efterlade mig, mand. Det er de her super handsker. Han er minigun. Du kan sgu da bare hjælpe, Louis. Eller Louis. Det skulle da også stå på en fight helt for længe. Og begge medaljer, ja. Så skulle da også stå om til at stemme det der. De er da pisse dårlige. Er det bedre end mig, Louis? Og du skal ikke sige ja. Er det bedre aim på den mig? Gå! Jeg sniper ham. Efter ham. Fuck dig, Louis. Du giver mig noget. Okay, Louis. Jeg blokker dig på en altid. En ting. Sådan en ting. Og hvad er det? Den du lige har samlet op, den der exotic. Louis. Se. En død. Har du Magic Minigun? Ja. Louis, hvor meget skal jeg zonen? Den skal... Nej, ikke for mig, Louis. Nu hjælp. Han kan ramme. One. Nej, jeg har ikke nogen bord. Louis, der er også mod en. Det er det. Vi kan forklare Red, Louis. Den har nok zonen. Eller han har nok zonen. Kom, vi tager vores. Zonen. Eller jeg tror hellere, jeg vil sidde i bagage. Her kan man lave 20-60 Alle de der handsker. Ja, i Mythic. Og hvor dejligt man får alt det gode nye Louis. Og Louis, tror du ikke det her bliver til en YouTube-video? Jo. Og det er virkelig lang tid, du kan være med, så. Og nu er det jo også weekend, så jeg kan godt har jeg tid til at redigere den. Han er her. Nej, lad mig lige snipe ham, Louis. Fuck dig nu. Jeg skal dø. Hallo? Øv. Hvorfor er det så lort? Louis, vi er så grove, mand. Skal vi bare trykke ready up eller leave? Deres liv. Nå. Vi vandt, Louis, så kan vi gå. Ja.